Hej og velkommen til denne her lille produktinfo omkring Nikon Z9-kameraet. Vi fik den officielle introduktion af det her kamera i oktober måned, og nu er vi så heldige, at vi står med en pre-production-model her i København, som vi har haft meget kort lejlighed til at kigge på. Og Kenneth, det er dig, der har, og velkommen til dig. Det er dig, der har haft mulighed for lige at se hurtigt på den. Du har ikke fået skudt nogle rigtige billeder, men du har fået lidt indtryk, og det tænkte vi lige vil dele med jer derude omkring det her nye spændende kamera. Hvad skal vi starte med? Hvad er det for en sensor? Jamen, det er jo en 45 megabyte sensor, og det er der jo sådan set ikke ret meget nyt i. Egentlig så havde jeg mest lyst til lige at starte med kameraet fysisk. Ja, lad os gøre det. Fordi at Nikon har leveret en ny hammer, som kan tåle det hele, med vertikal greb, roughness i huset, kæmpestort batteri, som man kan bare tage ud og skyde en hel dag. Altså alt er, som det plejer i den gamle verden med de store topkameraer. Der er lagen engang, der er fuld HDMI, altså alle de ting, som nogle gange har været lidt et issue med de nye modeller, det er det med i Z9'eren. Så kan man sige, at det var det ikke så lang tid siden, at så havde vi ikke film i kameraet, og så var der nogen, der fjernede spejlet i kameraet, så blev det ligesom standarden. Og nu har Nikon så gjort det også, at de har fjernet den mekaniske lukker i deres kamera. Det betyder, at man så ikke har noget mekanisk slitage på en lukker. Ja. Og teknologien bag er, at simpelthen scannertiden på sensoren er blevet så hurtig, så alle de der små, quirky ting, der var med elektroniske lukker før tiden, burde være elimineret. Det er i hvert fald det, de påstår. Flash-synkronisering, ingen banding og alt sådan noget der. I og med, at man har fjernet lukkeren, så er der blevet plads til, at man i stedet for kan få et rigtigt beskyttelsesdæksel, der kører ned, når man tænder og slukker for kameraet. Det vil sige, at når man skifter sine optikker, så er der bare hermetisk lukket, så man ikke får skidt på sine sensor. Det er jo sådan nogle ting, der kan være ret afgørende for, at man ikke skal hjem og sidde og nolder for meget i post bagefter og redde fejl, ikke? Udover det, så kan den jo skyde 20 billeder i sekundet i RAW i serie op til 1000 skud, før bufferen bliver fyldt, selvfølgelig med de rigtige og nye hurtige kort. Og også med en rasende hastighed, hvis man gik ned på JPEG-format. Ja, de har lavet en feature, hvor at hvis man skyder JPEG i 11 megabyte, så kan man faktisk skyde 120 frames per second. Og det er jo vanvittigt, men det er hurtigt. Kan måske være rigtig godt til nogle specielle ting en gang imellem, hvor man skal være helt sikker på at fange en positur eller noget, en serv i en tenniskamp, et eller andet, hvor at alting er lige præcis, som det skal være. Mm. Et mål ved hjørnespark, når der bliver hættet, et cetera, et cetera. Så der kan være rigtig mange muligheder for det. Og med en 11 megabyte JPEG, hvis man skal bruge det på de sociale medier, på internet og sådan noget, så er den jo alt rigeligt til det. Mm. Så det er jo rigtig fint, at man har den mulighed. Det fortæller også bare noget om en voldsom processorkraft, der er puttet i sådan et kamera her, ikke? Og det er gået ud fra en ny processor, der sidder i. Det er det, ja. Sensoren er der jo nogen, der tror, at den samme, som der sidder i en D850 og Z7'eren, fordi den har samme opløsning, og det er det ikke. Det er en ny stack bagbelyst sensor, som også gør, at readouten er så hurtig, at man kan lave de her ting. Man kan sige, at den største sten i skoen for Nikon, siden de trådte ind i det spejlløse, det har jo været autofokus. Ikke at den ikke har været præcis, men den har jo ikke været par med flere af kollegaerne derude. Og det må man bare sige, den har de ligesom udlignet nu. Den er helt vanvittig i autofokus. Og også med eye tracking. Altså okay. Den sidder bare lige på det øje, som den skal, selv over store afstande. Okay. Og den går langt ned i autofokusen, altså i dårlig belys. Jeg tror, det var minus EV5 eller EV7. Vi stod lige og prøvede den nærmest med stearinlys, og den sad bare stadigvæk i øjet på modellen, da vi lige stod og nullede med den. Fedt. Så de der små ting, som har været lidt en hemsko for Nikon, de er fuldstændig ryddet af vejen nu.
Men hvad med video specs? Hvordan ser det ud? Ja, det kan den jo også. Mm. Selvfølgelig kan den det. Ja. Som når den rammer markedet, så vil den køre fuld HD og 4K, og så kan den også køre 8K med 30 frames i op til 125 minutter. Uden at overheate, ifølge Nikons egen oplysninger. Ja. Det har vi så ikke haft tid til at prøve. Og samtidig så har de også sagt, at der kommer firmware i 22, ja, som gør, at man kan køre 8K60p. Okay. Og formentlig også andre features. Der kommer sikkert også firmwareopdateringer til stil-delen af den. Men meget kapabel kamera på mange måder. Ja. Og så er det igen i den gode gamle Nikon roughness. Og det er man ikke tvivl om. Jeg prøvede lige at løfte op og dreje på knapperne. De sidder, hvor de skal, og den er lige skabet. Ja, og er man på Nikon-menu i forvejen, så er man bare glad, fordi den ligner sig selv, og det er bare tænden, og så er man i gang. Ja, ja. Så det er super spændende. Det tog lidt tid, men det virker som om, Nikon har lavet et produkt, der sidder lige, hvor det skal. Ja, det tror jeg godt, vi kan blive enige, ja, om, at den har de skåret rigtigt. Ja. Det tog lidt tid. Det gør gode ting nogle, ja, gange. Ja, jeg venter på. Den, super spændende. Det kan vi også mærke på interessen og pre-order statuserne på den. Det, ja, er jo ret voldsomt. Ja. Lad os runde den. Altså, vi har ikke nogen præcis leveringstidspunkt og salgstart på det her kamera. Og der er kun en ting at sige, hvis ikke I allerede har skrevet op på pre-order-listen, så ser at få det gjort, så kommer der ind i køen, og vi kontakter dig lige så snart, vi har et kamera, vi kan tilbyde dig. Prisen fik vi nævnt, den hedder 38.392, og det er eksklusiv moms. Ja, jeg tror, vi fik det hele, Gunn, ikke? Kan sådan lige... Jo, vi fik nogle væsentlige ting i hvert fald. Ja, yes. Vi glæder os selvfølgelig til at komme videre med nye informationer til jer, når vi har prøvet kameraet lidt mere, og få skudt nogle billeder med det. Og indtil da, så tror jeg bare, jeg vil sige tak til dig, Kenneth. Tak fordi jeg måtte komme. Det var dejligt, og pas godt på jer selv derude. Tak fordi I kiggede med. Hej.